du helt forfra, eller er du i gang med det? Jeg er i gang med det. Det er fordi vi selv, og så... Så hvis vi taber, så tæver vi den svenske journalist. Ja. Ej, jeg tror ikke, at jeg er ikke skyld hverken sejr eller om vi taber derude, men jeg prøver på at koncentrere mig om det, jeg skal ud og lave. Samuel. Japan is that way. Det er en saks. Tjekker den lige for grader. Fordi hvis den får for mange hak, så er det jo ligesom en franskbrødskniv. Det er jo ikke så behageligt. Vi skulle jo også gerne kunne slås i næste uge på Moskov. Så er vi klar.